Guys, der er 80% af jer, som ikke subber til kanalen. Så husk nu, sub til kanalen, like videoen, og ved videoen. En rosé til en rose. Skål. Så er spørgsmålet jo også egentlig om, for nu tænker vi, nu er vi færdige med maden, så spørgsmålet er, skal vi, er vi ude noget Warzone, eller er vi ude noget CS først? Det synes jeg, det vi skal høre i andre gæster på balkonen. Er vi ude en CS først, chat? Vi skulle lige have samlet tre mand mere, der lige skal med på den her. Jeg ved ikke, om det bliver en double date, eller hvad det er, eller om det bliver sådan en 2,5 date. det må det være. Ellers så må den ene gå på den anden hold. Hvor er de ser den? Åh ja, vi har Pepsi Max og Monde. Men vi tager en facet, eller hvad? Ja, klar. Det er vi klar på. Det er det, vi gør. Hvad for noget? Vil du altså Nate smukes igennem først, eller vil du... Og smukes igennem først? Ej, det kan være, at vi lige kan... Det kan være. Skal vi lige gøre sådan her. Jamen, så skal vi lige... Skal vi køre nogle smukes først, eller hvad? Så skal jeg lige have kørt overlæg på igen. Sådan der. Okay, dope. Så er det en af klar med smukes. Ja. Vi vil se, Anna. Vi skal lige have cam på Anna så også. Jeg har da stadig cam. Jeg skal lige have det ind på stream, jo. Poggers. Sådan der. Vinke, vinke. Vink til chatten. Vi er champ. Vinker bare til dem på restauranten, ikke? Hej. Ja, vink til de andre gæster. Det skulle siges til, at vi har taget vores laptop med på restaurant, så vi kan sidde og prack smokes midt her på MASH. Eller? Nej, det må være stiks en sushi. Vi har lige fået sushi. Nå, hvordan gør man så, når man øver smokes? Jamen, jeg sender dig lige en EP, du skal smide ind i din console på et tidspunkt. Okay. Jeg skal bare lade dig sætte det ind. Kan jeg godt sende det på disk, eller hvad? Og sende det på Steam, kan du ikke? Vi er venner på Steam, det har jeg glemt. Har du ondt i mave efter det dejlige sushi? Jeg har ondt i mave på en god måde. Du håber så ind på søvn. Okay, hvad for en map vil du tage igennem først? Det ved jeg ikke, hvad for et er godt at kunne smukes på. Hvad spiller du mest? Spiller du ikke mest Mirage? Jeg tror, Mirage den er snart god at kunne smukes på. Okay, jeg skal lige skifte CrossFit. Goated. Jeg kunne nogle smukes. Jeg ved, der er sådan nogle smukes fra T-Sporn af, man lige kan smide henover. Som der er ret smart. Okay. Jo. Men hvad siger du? Der er nogle af dem der virker på 64 tick, og så nogle der ikke gør, eller hvad? Eller hvordan fungerer det? Altså, basically reglen til hvad for nogle nades der virker fra 128 tick til 64 tick, det er altså alle dem du står stille på, hvor du kun kaster, altså ikke hvor du løber eller hvor du ikke jump throw, men dem hvor du bare står stille og kaster. For eksempel stærsmokken. De lander præcis på samme måde i 128 tick som i 64 tick. Okay. Det gør det ikke. Altså lige jump through. Jeg ved ikke, om du vil bare hoppe på spæk, hvis det er. Den er ret free. Skal jeg se, hvordan man gør det, eller hvad? Ja, for fanden. Jeg gider sgu da ikke sidde og vise. Hvordan, Og sådan der. Got it. Du gør det? Ja. Har jeg det rigtige rest på, tror du ikke? Der har jeg kraftedet. Hvorfor føler jeg så lille? Føler du ikke også det? Du er lille? Er det kun mig, der føler det? Det er vildt mærkeligt. Det hedder, jeg spiller okay. TV-spæk. Okay. Kom med, det er længe siden, jeg ved, at I ser os. Nu skal vi lige se. Okay! Altså, det er meget sådan enkelt startsmok. Det var meget nemt at kaste. Snedigt nok. Det er ikke højt op, som er den, basically her. Ja. Skal vi se? Skal jeg lige prøve at lave den en gang? Gør det. Skal lige have en smoke? Hvordan flyver du? Det er noclip. Det har jeg bindet. Det ved jeg ikke, om du har bindet det sådan noget. Skulle man hoppe? Nej, det skulle bare kaste normalt. Det er ikke så godt. Jeg spækker det over det. Gå helt ind i den. Helt ind. Det ved du, du skal bare gå ind i den. Altså ikke op. Der? Op. Over kanten. Nå, over den der? Ja. Jo! Hårdt! Okay. Vi vund. Hvad var den anden så? Jamen altså, så kan du kaste en smoke, hvor du line op ind i midten af den der. Mhm. Altså, kan du se den pukkel deroppe? Ja. Så sådan, du ved ikke, din cross har spredt ud til venstre. Og så kaster du bare. Min cross har spredt ud til venstre? Lidt ned. Og så mere til venstre. Og der? Ja. Prøv at kaste. Var normalt. Nå, er det sådan en jungle smoke, eller hvad? Ja, okay, lidt mere til højre på den, så den ikke er så bred. Yo, go to, man. Smokes okay. Valentine, det holder 100.
Skal der også bare være en, der holder, holder rushet, hehe. Så man går lidt der. Lidt længere ned. Lidt mere til højre. Bare lidt sådan der. Burde den meget gerne ikke der. Jeps. Yo, goated! Vanvittigt. Og en smuk CT, den kan du smide hernede fra, tror jeg. Kan lige prøve at se. For jeg har ændret lidt i min, den jeg kaster. Skal man lige prøve lige at køre to hurtige smokes en gang? Så derovre. Og. Fungerede ikke den der. Kæft, det kan noget. Er det en CC smoke? Ja. Hvis du sætter dig ind i midten af den dør der. Ja. Og så den nederste kant af det der. Og så sådan lidt under til venstre fra den. Ja. Skal man så kaste? Skal man så hoppe eller hvad? Ja. Jeg ved ikke. Det gik meget godt. Hvis du under den der kant eller hvad? Okay. Ja, lidt under. Lidt under og så til venstre. Jeg ved ikke lige. Når man skal sådan passe timing, når man hopper eller hvad? Okay, du er lidt for meget til højre der. Prøv at gå på spæk, hvis det er, så kan jeg vise den. Nå, det er bare fordi, jeg skulle lige fatte, hvordan man hoppede. Først den her. Ej, fucking jeg... Men du har... Nå, du har ikke jump throw på. Du har ikke bindet på. Hvad er det? Jeg tror sgu, når jeg finder lige til dig. Jeg smukkede i hvert fald noget der, men det var bare sejt. Du har noget, der hedder et jump bind. Så når du for eksempel holder en smoke inde. Ja. Så i stedet for at hoppe og kaste, så trykker du bare på en knap, så både hopper den og kaster den for dig, basically. Hvad er det for en knap, man trykker på så? Ja, men det skal du bind. Jeg finder den lige hurtigt til dig. Hvad for en knap vil du have den på? Altså, jeg har den på set. Trykker du på set, når du skal gøre det? Ja, det er lige under. Det er lige ved siden af det hele, jo. True. Så ellers så prøver jeg at skrive det der ind. Sådan binder til set, ligesom mig. Så kaster den alle smukst rigtigt. Oj! Den landte der. Men kan man ikke også gøre det, hvis man er god til at time den? Det er ikke lige så præcist i hvert fald. True. De bruger alt. Jeg har mit noclip på alt. Den er ramt så lidt forkert. Altså bare send, det er den nederste, jeg har sendt til dig på Steam, hvis der er. Kopier det ind i din konsol. Du kaster også for meget til højre. True. Hvis du alt? Ja, altså den nederste, allernederste, jeg har sendt. Hele den linje skal du bare sætte ind i konsolen, så den binder til alt. Så burde du hoppe på et tidspunkt, når du trykker på alt. Ja. Okay. Så stiller man sig ind her, eller hvad? Ja. Helt i midten, og så ned til venstre for den her kant. Så bare lige lidt ned under venstre side af den. Okay. Ikke super meget. Den hold smukken igen. Bare hold smukken igen. Nå. Jo, snydekoder! Jo, hårdt grineren! Okay, så lægger jeg der, så. Jo, det er hårdt snyd, det her, jo. Den var lidt for meget til højre. Det kan jeg se. Jeg ser godt, hvordan det ja. Der. Altså, der ikke går. Meget, meget lidt ned og så til venstre. Det skal sådan lige være i kanten af den. Lidt mere op. Højre. Mere med. Højre. Lidt ned. Der. Og så jump throw. Ja. Burde mange af ligge der. Gør den også. Jo, goated, man. Okay, er der flere end de tre smokes? Yeah. Du kan vel lade dem på B, tænker jeg. Ui. Der har jo altså en masse ekstra, men det er lidt sådan irrelevant, hvis man ikke har flere mates, der kan nades. Kan du smoke køkkenvindue? Om jeg kan? Ja. Jeg kan jo ikke nogen smokes. Okay, se den i hjørnet. Skal jeg være her? Ja. Og så sigter du op på hjørnet af den bygning. Ja. Der. Og så jump through du bare. Hvor lander den så hen? Jo, hårdt snyd! Ærligt, så er det sgu da nemt at komme inside. Fuck, hvor tryhard, mand. Fuck, folk der lærer de smokes, der de filer den. Og det er sådan, den her jumper er enormt god at bruge, så i stedet for at... når du flasher, så bare kast flashes, og så kast dem sådan mest lidt hen mod højre. Ikke super meget. Ja. Og de flashes skal bare over, fordi når de mates kommer ud, så bliver de ikke videre over af dem, fordi de ligger sådan lige til, når de kommer ud. Jo, jeg skal lige lave den der igen, men den var jo hårdt snyd, jo. Stiller sig her, kigger op i hjørnet der. Jump throw, man. Ikke lige helt, om den kom højt nok. Hårdt snyd, man! Genialt. Kan jeg få den command der? Det er den her.
Fuck den. Den der, hvordan lader du den? Jeg skal lige se, om den anden er rigtig. Det gør den ikke. Når du stiller dig ind... Kan se, om den virker. Stiller dig ind i det samme hjørne. Ja. Jo, den ligger der. Og så... Nu stiller jeg mig lige foran vinduet. Det her vindue. Kan du se det? Ikke herfra. Jo, for fanden i helvede, du kan så. Det fjerde vindue, helt ude til venstre. Eller højre hed det. Nej, okay. Det er det tredje. Okay. Det tredje, og så bare i toppen af det. Cirka. Så sådan... Jeg kan ikke skyde på det. Get down. Mm. Og så kan man også jump throw. Jump throw. Jeg skal lige se, hvordan den ligger. Yo, hårdt snydekoder! Hvis du har Molly, så... Forkaster den bilen, no matter what, føler jeg. Så ikke lige, hvad der ellers er relevant at lære. Jo, man kan jo smukke begge sider af korten af. McDonald's smukke, kalder du dem. McDonald's smukke. McDonald's, fordi det er to M'er. Når du stiller ind i den her kant, ja. Så kan du se, at der er det der tag, og så den antennepind lige over, ikke? Mm. Så lige midten af de to, mest ja. Yderst. Mest helt ude. Og så imellem, og så bare normalt kast. Du kaster bare. Wait, what? Yo, goated, man! Og den anden side, der... Nu kommer jeg til at skyde på det, men du går ind i den lille røde prik ved siden af pilen. Bare gå ind. Den, hvad for en rød prik? Den der. Lige der. Ja. Og så på den spidsekant, der er... Okay, lige til højre for hvor jeg skyder. Der kan du godt se, der er sådan en spidskant, der går bag. En spidskant? Mere til højre. Okay, jeg skyder på den. Der skal du se. Nå, der. Og så jump through med en smoke. Hvis du... Jo, smileren. Så ligger den på den anden side. Hårdt, mand! Grineren. Så skal jeg lige prøve at smide dem en gang. Det er. Gider ikke at bare en noclip, guys. Altså, vi havde en... herop. Og vi havde en... herop. Jeg skal nok sælge de lander, hvis du... Første lander i hvert fald. Vandlerne også. Let's go! Go det. Okay, sindssygt. Og så går vi herind. Og så var der den prik her. Så er lige på hjørnet den der. Og så havde vi også den. Hvad er det her? Det er vindueskammen. Nej, det er... Er det døren der? Det er vinduet. Mere til højre. Nå, det er derovre. Så er midten af vinduet, eller hvad? Nej, vindueskammen. Den højre vindueskam. Eller vindues... Jeg ved ikke, hvad det er. Nå, her. Ja, ja. Og så var det imellem antennen der, og så helt ud, og så... Bam! Nej, normal kast. Ikke jump through. Nå ja. Det går godt, det her. Den der, den lander ind. Den lander op på tøjet. Nice. Jeps. Genialt jo. Okay, hvis I skal have mit kontrol, tænker jeg nok, det er meget godt at kunne nogle nicks. Ja. Yeah. Jeg kan huske, der er en smoke til shorter på window. Jeg kan ikke huske, hvordan man laver dem. Ja, vil du ikke gå på spek, så jeg kan vise dem for det? Dem kan jeg ikke forklare klar. Sådan, forklare klar. Forklare klar. Okay. Sådan der. Meget basalt top midt, hvilket gør, at vindue ikke kan se. Der hopper du bare på skraldespanden her. Mm. Og så på den der kant af antennen. Ja. Og bare kast. Så lægger den der. Godt. Det er også en smoke, hvor du kan gå herop. Og skyde vinduespilleren, fordi han kommer til at sidde og holde det her. Mind games! Den er meget nem. Den kan du også kaste fra forskellige steder. Hvis du står herover, så er det også bare på spidsen af den der. Hvis du står herover, så er det også bare på spidsen af den der. Grineren. Den er præcis samme sted. Pork. Vindue er lidt mere tricky, tænker jeg. Hvis du er inde i skraldespanden. Mhm. Trækker smukken. Og der kan du se, der er den der hvide prik der. Ja. Meget nemt at huske. Så op til... kanten af gelænderen på det. Så holder du D i bund, du holder den bare i bund, og så trykker du på dit jump throw bind. Hvis du ikke holder D i bund, så går den ikke langt nok og ind i vinduet der. Fuck. Booked. Det var en god prøve, tænker jeg. Prøv lige en gang. Okay. Det var så den sværeste, så holder D i bund. Hårdt ramt den, mand. Grineren. Det er fandme 200 IQ der, mand. Sagde med lægen godkendt, men hun er fandme klar på lægen. Okay, så var der en herovre, antenne der. Så var der en herfra, eller hvad? Mhm. Pinden der. Så op på skaldespanden. Op på skaldespanden. Op lige en ekstra gang. Der. Yo, goated!
Hortman. Var det ikke sådan lige det mest basale? Jo, det tror jeg. Tror jeg da, Max var klar på en kamp i Mirage. Mirage. Jeg er penge klar. Jeg er klar på A-executor knip, så meget kan jeg sige. Det er jeg bare klar på. Nå, men skal vi annonceres face-view ud i? Ja, hvis vi kan finde noget.